Det er. Jamen, det er en nyskabende og inddragende måde at skabe politiske debatter på, hvor de danske sange er udgangspunktet, og hvor gnisten for samtalen mellem to politikere. Vi synger alle sammen med i fællesskab, hvor man kan jo sige, at her der skal politikerne diskutere med hjerte, politik gennem sang, og vi skal alle sammen synge med på melodien. Og så inden vi præsenterer de to duellanter i dag, hvis nogen skulle være i tvivl, så vil vi i hvert fald godt lige have lov at rette en tak til vores samarbejdspartner, som har gjort det her muligt. Og det er nemlig Rosemarie Lillet fra Think Twice Communication, som står hernede med sange, hvis man mangler. Og fra Valgkilde Højskole, underviser, dansk pianist, den utrolige, den meget velklædte og fantastiske Thomas Vigild. Ja, ja. Mit navn det er Anders Hård, og jeg er fra Nationalmuseets Musikmuseum, og jeg er dagens sangvært. Og så skal vi lige have sådan en disclaimer, det skal man jo altid, det er, når vi synger, så skal vi stå op. Det giver mere pondus i stemmen, og det lyder simpelthen bedre. Og inden det sådan for alvor går løs, så har vi lidt sådan kollektivt besluttet, at vi skal starte med en fælles sang. Og jeg havde sørmen her, det var sørmen godt. Det er nemlig, jeg ser de bøge lyse øer, og den kommer her. Klapper hinanden. Ja, det er rigtig fint. Lyder dejligt heroppe i hvert fald. Ja, den her sang, De bøgelyse øer, som vi startede med, det er i virkeligheden afslutning på et 16 strofer langt digt af Laurits Christian Nielsen. Ja, rigtigt. Og man kan sige, at den er jo skrevet i en periode, hvor der har været ufred. Det var et vy tilbage over det forgangne 100. Og man havde, der havde været Slesvig-Holstein, ellers de var tabt i 1864, man slagede på Reden, man havde slås mod englænderne. Og noget af det, som han jo lidt var kendt for, det var lidt, han kunne godt finde på at kritisere Danmark lidt. Så han havde lidt politisk bid i nogle af hans sange. Man kan jo også se, at der er jo den her meget, meget smukke linje, og dette folk er vort, og lidt før det, de så kun alt for kort. Hvis man nu dykker ned i nogle af de fortolkninger, man kan finde i Folkehøjskolesangbogens tillægsbog, der hedder Sanghåndbogen, så skriver de: "Det er en smukt og stilfærdig landskabsbeskrivelse, men tekst, der ydmygt underdriver. Vort land er lille og folket kortsynet. Og dog ranker de sig, men dette land er vort." Og så er spørgsmålet, mit indledende spørgsmål. Nu er det 100 år siden, det her lavet, men er Danmark stadigvæk befolket af kortsynede mennesker? Jeg ved ikke, hvem der vil lægge ud. Jeg synes, regeringen skal have lov at starte. Regeringen skal have lov at starte. Magten i 4 år. Ja. Det kan man i hvert fald godt føle en gang imellem, når der er valgkamp. Fordi der virker det som, at det eneste, der er vigtigt, det er, hvad der gælder de næste 3-4 uger, og så er det ligegyldigt, hvordan regningen, der skal betales bagefter, hvor stor den end måtte være.
Men ellers så synes jeg i virkeligheden, at vi godt kan ranke ryggen på en anden måde, end der egentlig står i den her tekst, hvis jeg skal være ærlig. Altså, der er jo ingen tvivl om, at hvis man ser det sådan lidt i et større perspektiv og skulle vælge, hvor på planeten kunne jeg godt tænke mig at bo og have mine børn, jeg har kun ét, men mit barn skal bo, så synes jeg faktisk, det er ret heldigt, at jeg og hun er født her. Også fordi, at man selvfølgelig har tænkt over nogle ting. I store perioder måske ikke tænkt så meget af alle de krige, der bliver beskrevet her, og man allierer sig altid med de forkerte og kaster sig ud i de forkerte krige osv. Men til sidst var det så småt, at man var nødt til at gøre noget ved det. Og man kan sige, at andelsbevægelsen, hele den historie, synes jeg er væsentlig. Højskolebevægelsen, apropos vores pianist, noget jeg sætter meget pris på selv. Jeg plejer også at rose, det måske til overraskende folk, arbejderbevægelsen, som jo faktisk også satte folk i stand til at blive myndiggjorte på et tidspunkt, hvor at man ikke kunne gøre det, så gik de sammen i nogle fællesskaber for at sørge for at skabe sig selv en bedre fremtid. Og det er egentlig det, jeg synes, at det danske folk har gjort de sidste 150 år. Og hvis vi koncentrerer os lidt, så kan vi sikkert også fortsætte med at gøre det også i fremtiden. Jamen, jeg synes, at der er for få i det her samfund, som har en lang horisont. Altså, jeg kan komme på kirken, og jeg har også måtte bøje mig lidt for kongehuset på den måde, at der er jo ikke mange institutioner, der kigger mange hundrede år frem og eller tilbage, og dermed også kan kigge frem. Altså, det er en institution, som intellektuelt går en lidt imod, fordi hvorfor skal man være født til noget særligt? Men sådan en tradition, og som den kærlighed, der er til det, faktisk jo har det formål, at det minder os om en lang historie. Og så er der skovejerne, ikke? Altså dem, der planter løvskov og stiller sig op og siger, hvor bliver det et flot egetræ om 200 år? Altså den ethos har jeg en meget stor respekt for. Og så er der ikke så mange flere, vel? Og i politik, der er det sidste, journalisterne gider at høre om, det er langsigtede visioner. Det er det faktisk. Altså, jeg har altså en lille smule Marianne Hjelved, som er en af vores begge tos tidligere, sikkert også lidt mentor, og min sådan en rutineret kvinde, kan man sige. Hun siger nogle gange til mig, Ida, husk nu ikke at fart for langt frem, fordi så sidder jeg og tænker, hvordan kunstig intelligens har lavet om på hele transportsektoren, om 10 år eller 20 år, eller hvordan hele sundhedsområdet ser fuldstændig anderledes ud, når folk begynder at behandle sig selv. Og grunden til måske, at jeg så klimaproblemerne for 20 år siden, og begyndte at arbejde med dem, var nok fordi, at min hjerne gør et eller andet med at tænke længere frem. Og i virkeligheden, så måske er det fordi, jeg er uddannet teolog, altså at jeg har på en eller anden måde lidt den der sådan, tænker 2.000 år tilbage, mens så har jeg også en eller anden følelse af, at vi burde kunne tænke 2.000 år frem med det, vi gør. Og der bør have en anden holdbarhed i sig. Men det lyder som om, at det, du nu siger du, at der måske ikke det ikke, nu hører jeg det måske forkert, at det ikke er salgbar politik, hvis man går ud og fremturer i medierne med meget langsigtet mål. At dansk politik måske også lidt tilfalds for journalisme og journalistiske agendaer? Altså, det er jo altid nemt at give nogle andre skylden for sin egen fejl og mangler. Fordi det er jo også fordi, at vi politisk ligesom hele tiden har sagt, altså, så bliver man gjort til grin, hvis man er Liberal Alliance, der gerne vil have skattesystemet helt ned og lave flad skat, eller hvad nu er. Eller altså, hvis man bliver for langsigtet og visionær og for langt fra skiven, så bliver man ligesom også gjort altså, lidt til grin, ikke? Og på eller ikke gjort til grin, det er et forkert ord, men altså, folk vil ikke tage ikke en helt alvorligt, hvis man ikke sådan hele tiden sidder i det der meget finanslov, sådan nitty gritty i morgen, og ikke får det hele gennemført på den her finanslov, så har man jo nærmest ikke gjort noget. Så jo, altså, jeg synes, og så synes jeg, der er lige i de her tider, hvor alle gerne vil lave klima, at der er jo faktisk meget få sådan rigtig store visioner derude. Det er der ikke. Altså dem er der ikke mange af. Og det synes jeg ikke, det lykkedes journalisterne rigtig at få vist, at dem er der for få af. Tak for det. Nu troede jeg jo med, at lige jeg skulle præsentere de fantastiske to mennesker heroppe, de to duellanter. Og lad os da starte her. Ida Auken, medlem af Folketinget for Radikale Venstre, forhåndværende miljøminister. Ida Auken har været medlem af Folketinget siden 2007. Og som du også var inde på, du er teolog og forfatter. Og så mener jeg, en fun fact, jeg har hørt noget om, at du ville hverken være præst eller politiker. Det vil jeg ikke. Og her sidder du. Ja, det gik rigtig godt. Det er frygtelig arveligt begge dele. Ja. Men det er også meget belastende for børn, altså at skulle sidde og svare på, om man tror på Gud, når man er 5 år. Ved man det ikke. Altså, det er, eller 8, ikke? Jo. Og at man skal forholde sig til ens forældres politiske holdninger, når man er 10, og man er for eller mod Storebæltsbroen. Altså, det er måske ikke så mærkeligt, at man får en lille smule, nej, det sker ikke. Nej.
Vi går hermed videre til Simon Emil Ammitzbøll-Bille, medlem af regeringen for Liberal Alliance, økonomi- og indenrigsminister. Simon Emil Ammitzbøll-Bille blev første gang medlem af Folketinget i 2005. Og Simon Emil er aktiv, som han også, eller har været i hvert fald, måske stadigvæk, aktiv i højskolebevægelsen, både som elev og som medlem af bestyrelsen og senere formand for Kroger på højskole. Der var noget med en halvkok der. Der var noget med en halvkok deroppe. Jo, der som, var meget med halvkok der. Det var havde lidt noget interessant at sige. I 46. Fordi han ville opdrage ungdommen til demokrati, og det er jo egentlig meget smukt, der skrev den her berømte bog om, hvad er demokrati med samtale demokratiet som er omdrejningspunkt. Så ja, der er jo rigtig meget godt at sige om det. Men desværre er det jo sådan i det her land, at ministre må ikke sidde i bestyrelser, så jeg måtte træde tilbage fra Kroger Højskole. Lige da I skulle have ny formand, eller forstander? Et år før, eller halvanden, eller sådan noget. Men altså, ja, det måtte jeg ikke, og det var forstanderen faktisk ret sur over, fordi vi havde lidt lavet den aftale, at jeg blev lige så længe hun var der. Men jeg tror, hun synes regeringen, det var en okay undskyldning. Ja, okay. Det, ja. Den er svær at stå i vejen for, i hvert fald, kan man sige. Ja. Nå, men nu skal vi jo til det. Og vi plejer at gøre det på den måde, vi taler lidt om de enkelte sange, inden vi sådan synger dem i fællesskab. Og Ida, vi starter med dig. Ja. Den første sang, Danskerne findes i mange modeller, ja, som du har valgt. Hvad er din motivation været for at vælge sådan en som den? Ja, vi skulle vælge en, der sagde noget om vores eget parti, og en, der sagde noget om de andres parti, ikke? Mm. Og jeg synes, den her sang, Danskerne findes i mange modeller, som Ebbe Reik har skrevet, har ret mange sandheder til den her tid, fordi jeg har selv skrevet en bog, der hedder Dansk, hvor jeg prøver at definere det danske på en lidt anden måde, end jeg synes, det er blevet gjort de sidste 10 år, hvor jeg synes, det er blevet defineret meget sådan i modsætning til islam. Altså så er det kommet til at handle om svinekød, fordi det spiser muslimerne ikke, eller tage tørklæde af og melde dig ind i Danmark. Det er blevet sådan defineret hele tiden, at vi er ikke det der, i stedet for at sige, hvad er så det danske? Og det har jeg prøvet sådan at undersøge, hvad er det, der binder os sammen på kryds og tværs. Og den første sætning, altså danskerne findes i mange modeller, og stadig kommer der nye til, den gør jo det, som altså venstrefløjen vil slet ikke tale om, at der findes noget, der er dansk. Det er jo en fiktion, og det findes slet ikke, og dansk og svensk er det samme og sådan noget. Jeg synes egentlig, der har manglet en midte, der kunne sige, der er noget, der er dansk. Det er jo ikke sådan, det er for mig det sådan noget, det er vores skoletradition, hvor vi lærer børn at tænke selv og sige deres mening. Det er en særlig form for humor. Jeg tror ikke, partiet Stram Kurs havde klaret det rigtig godt. Det har jo lavet et lille parti som en svar til Paludan. De havde ikke klaret det rigtig godt i Sverige, tror jeg. Ikke fået 75.000 medlemmer, der crackede sjovfle jokes, som modsvar til en ekstremist. Og vi har en højskoletradition, vi har et foreningsliv, vi har et offentligt rum, der er designet til mennesker og til cykler, og ikke til biler og højhus. Altså vi har rigtig mange ting, dansk design, som er demokratisk i virkeligheden, som jeg gerne vil tale om. Og så kommer det næste omkvæd, der er, lad os tale om det frit, lære hvor vi står, blive tvivl og kulde kvidt, skabe gylden over. Og det har også for mig været, jeg har lavet en podcast, som hedder Så længe bøgen spejler, som man opfølger på min bog. Og der har jeg et helt interview med Flemming Rose, der lavede Mohammed-tegningerne. Og vi snakker om krænkelseskultur og MeToo. Og MeToo, det er jo rigtig overgreb. Altså det er jo folk, der har været udsat for nogen i en magtposition, eller nogen, som har lavet et seksuelt overgreb, rørt ved dem, eller gjort andre ting, som jo er et reelt overgreb. Og så er der den her krænkelseskultur, som er, at du må ikke have en sombrero på, eller du må ikke synge den danske sang af en ung blond pige, eller du må ikke på Grundtvigs Højskole lave en leg, hvor nogen klæder sig ud som Saudi-Arabien, og tager burka på til fest, og vender sig mod Mekka og beder. Det skete på Grundtvigs Højskole, og det blev faktisk et helt hold, der gik fra hinanden, for der var en, der filmede det og lagde det på Everyday Racism, fordi personen var meget krænket. Og hvor jeg har det sådan lidt, højskoleforstanderen, han var god, fordi han sagde, jeg kommer ikke til at stoppe den der event, men vi kan snakke om det bagefter. Men det var jo egentlig den der person, der filmede den og brød konteksten og brød fortroligheden, som lavede et overgreb i min verden, sådan som jeg ser på det. Og jeg tror, mange af de her ting må begynde at trippe rundt om hinandens seksualitet, identitet, kultur, etnicitet. Altså, hvis vi begynder sådan at trippe rundt om hinanden hele tiden på hensyn, for ikke at støde nogen eller krænke nogen, så kan vi til sidst ikke tale sammen. Så vil jeg hellere, at vi taler om det frit, kommer til at ramme lidt ind i hinanden, og så finder ud af, hvorfor stod jeg mig på dig? Hvorfor bliver jeg ked af, at du klædte dig ud med burka og vendte dig mod Mekka? Hvorfor støtte det mig? I stedet for
at bryde ud af konteksten og lægge det ud i en anden sammenhæng, hvor man ødelægger fællesskabet. Ikke? Så der er rigtig mange ting i den her sang. Jeg kunne tale om den i en time, det vil jeg ikke gøre, når vi ikke de andre. Jeg kan så måske spørge til den, at nu kan jeg sige, at den er jo også formuleret igennem de forskellige vers som spørgsmål. Og så kommer svaret ligesom lidt i det, der så musikfagligt hedder ritornellet, man kommer tilbage til. Der stiller også et spørgsmål i 1, 2, 3, 4, 5. vers er det så, hvor der bliver stillet et spørgsmål i de to sidste linjer. Hvor er den frihed, vi siger, vi hylder? Og hvor er den tro, vi er fælles om? Mm. Og der er du, som jeg hørte, du siger, at det handler meget om, at vi skal kunne tale frit om det. Men den ytringsfrihed, vi har her til lands, den kan jo også være udfordret. Nu nævnte du selv Mohammed-tegningerne. Hvordan forholder du dig til det, at vi nok kan være stækket af nogle... på ytringsfriheden ved, at vi er del af et større fællesskab, altså globalt set, hvor det ikke altid er sådan. Ja. Jeg har rykket mig på det her. Altså, jeg var faktisk en af dem, der synes, det var rigtig, rigtig træls, at de trykte de Mohammed-tegninger. Men jeg tror nok, jeg er kommet dertil, at hvis vi skal kunne leve sammen, også kristne og muslimer, så skal vi også kunne tale om de ting, som vi ikke forstår ved de andre. Og så skal vi også kunne sige, at der er noget her, som hører til vores kultur, og der er noget, der hører til en anden kultur, at de skal kunne leve sammen, men vi må kunne tale om det. Jeg kan ikke lide, at der kommer områder, man slet ikke kan tale om. Der er en, der har lært mig, sådan, der er mange, der har idéer om, hvorfor kvinder går med tørklæde, men hvor tit spørger man en kvinde med tørklæde, hvorfor har du tørklæde på? Hvad er det for? Er der et kvindesyn på spil, som er, at kvinden er underordnet manden, hun er et eller andet i forhold til Gud, eller Allah? Hvor tit stiller vi det spørgsmål? Og man kunne også spørge, kan du forstå, hvis der er nogle andre herover, der bliver utrygge? Jeg havde en debat med Sørine Godfredsen, hvor hun blev meget glad, da jeg sagde, Sørine, jeg forstår godt, at du kan kigge på tørklædet og sige, der har vi været, der vil vi ikke hen igen. Men jeg har følt, at der har manglet nogle stemmer på midten, der gerne vil have de her debatter, og som ikke handler om at rive os over på midten, men måske mere om at prøve at forstå og også at sige, jeg elsker sgu ikke de tørklæder. Det gør jeg virkelig ikke, men jeg kæmper for deres ret til at have dem på, fordi jeg mener, det er en af de frihedsrettigheder, vi har i Danmark. Og vi må kunne tale om det, uden at det går helt i opløsning. Ikke? Og så har jeg, hvor den tro, vi er fælles om, en af pointerne med i min bog, det er, at folk, der har en kulturel eller religiøs stærk forankring, er faktisk meget, oplever jeg, mindre bange for det fremmede, eller det anderledes. Altså hvis man selv har en tro, så bliver man heller ikke så bange for halalkød eller tørklæder, fordi man ved, hvor man selv står. Og derfor så tror jeg, min bog handler meget dansk om at finde sin kulturelle og religiøse selvtillid, hvis man har den religiøse del. Det er jo ikke alle, der har det og behøver at have det. Skal vi ikke med de ord simpelthen synge, danskerne findes i mange modeller? Ja, det er rigtigt. Thomas, vores dejlige pianist, han siger, det er ikke, måske ikke alle, der kender den, så vi spiller lige igennem første vers to gange. Ikke? Synger simpelthen første vers to gange. Ja. Thank you.
iler hastigt videre her. Simon Emil, du har valgt sangen Frihed er det bedste guld, som jo er en ret gammel sang, må man sige. Yes, det er skrevet i 1439, så det kan man vel godt sige. Og man kan sige, for det første kan jeg godt lide teksten, og overskriften er også god, hvis når man ser, har det politiske udgangspunkt, som jeg sådan set altid har haft, at friheden er det mest dyrbare, og det som er udgangspunktet for det hele. Og så, når vi nu skulle tage det politisk, så synes som det jo skulle være her til en valgkamp, så synes jeg også, den var særlig, havde et særligt twist, fordi den jo i sin tid er skrevet både som et friheds, men så også et skatteoprør mod Erik af Pommern fra den svenske og norske adel. Og derfor var der ikke alene frihed, som betyder meget for mig, både sådan helt grundlæggende og også til dagligdags politisk, men også skat, som jo er lavere skat, som jo er en mærkesag for Liberal Alliance. Og det er da meget sjovt, der er nogen, der har skrevet om modstand mod de høje skatter allerede i 1439. Nej, det er ikke typisk svenskerne. Det er typisk svenskerne har meget høje skatter. Også det, ja. Men det var dog danskere, der påtvang dem det. Og det var de imod. Jeg kan supplere den jo faktisk. Carl Nielsens melodi er faktisk først skrevet 481 år efter. Og den blev jo skrevet også som en, man opfatter den jo som en typisk dansk sang, den her. Men på den anden side, så er det jo også, så er den jo skrevet faktisk, som du også er inde på, som en direkte antidansk sang fra svenskerne. Det har vi vel forbrødret siden, tænker jeg. Og man kan sige, at det er jo ikke svenskerkrigene, de fleste går og husker på i dagligdagen, og heldigvis. Og man kan sige, at Danmark, som jo har tabt alle de krige, der tabes vel kan, er vel et godt eksempel på, at man kan leve skønt. Og synes, at svenskere og tyskere og englænder er nogle af de dejligste nabofolk, der findes, på trods af, at de på skift har tævet og sønderbanket os igennem de sidste mange hundrede år. Mm. Men altså, det kan man sige, det har man jo også på en eller anden måde. Altså, der kan man bare sige, apropos det Ida sagde før, en gang imellem kunne man godt huske at håbe, at der var andre dele af verden, der havde et lidt kortere perspektiv. Fordi man husker nogle gange for godt, altså når man skal høre om solsortesletten i, hvad var det, jeg ved ikke hvornår, 1400 eller andet, og det var også helt uretfærdigt, og derfor skal der blive en borgerkrig i nutiden. Det kan man godt blive bekymret om, hvis man laver sådan en falsk hukommelse, der bliver en undskyldning for, at man kan lave krig i nutiden. Hmm. Nu har vi jo haft en verdenskrig relativt tæt på her, og det leder jo lidt over til at tænke det her med at tænke det samlede, altså eller folk samlet sig, det leder over i Europa-tanken. På en eller anden måde, så kan man jo sige, at Europa er vel også et eksponent for netop det der med at ville tænke stort. Og hvis vi vender os tilbage til de bøgelyse øer, netop at vi ikke er kortsynet, men tænker langt og prøver at sikre noget i fremtiden. Jamen bestemt. Men det handler bare også om, at man skal jo have modet til os at se dem i øjnene, der engang var fjender. Altså når man lavede København-Bonn-erklæringerne 10 år efter 2. verdenskrig omkring gensidig behandling af mindretal i Danmark og Tyskland. Det er jo stadigvæk noget, som alle synes er meget historisk for et samvær mellem folk i et grænseland, der tidligere har været fjender. Og 10 år efter, altså når vi nogle gange skal høre, hvordan at folk i dele af Europa ikke kan leve med hinanden, fordi at Sovjetunionen gjorde noget for 25 år siden, og så siger de til os, at vi kan ikke forstå, at det var 25-30 år siden. Nej, nej, men 10 år efter 2. verdenskrig lavede man København-Bonn-erklæringen. Mm. Ja. Så det er jo ikke bare noget, vi snakker om som teori, det er faktisk noget, man har gjort. Ja. Jeg synes faktisk, vi skal prøve at synge den her frihed er det bedste guld. Og vi tager også ved den her simpelthen første vers 2 gange, for at være sikker på, at vi kender den alle sammen. Thank you.
nu har vi simpelthen en lille overraskelse til jer. Vi har nemlig en soloartist, som meget gerne vil synge et nummer for jer. Det er nemlig Kim Larsens sang På en gren i vort kvarter. Og ham vi skal høre, det er simpelthen Peter Molsen, forsangeren fra Peter og de andre kopier. Og hvis man kender den, er man velkommen til at synge med. Der var vist en mikrofon, der tog udsynet lige før. Øjeblik. Sangen her er et lille vidnesbyrd om en tid, hvor man begynder at overveje migration, især ude på Christianshavn, tror jeg nok, hvor sangen jo har sit andet sted. Tak skal jeg. Peter Molsen, mine damer og herrer. Nu har vi jo siddet heroppe og talt lidt om ting, der samler, samler nationen. Og hvis der var nogen, der samlede nationen, så var det jo Hal Larsen selv. Det var jo desværre gik bort. Du kender hans materiale ind og ud og forfra og bagfra. Ja. Hvad synes du, hvad din... han var en blændende formidler. Ja. Hvad er det, hvad synes du, hvad var det, han kunne indfange, der var så unikt? Som virkelig var så samlende. Jamen, det er jo, jeg er sikker på, at Larsen tænkte på,
på definitionen af den danske ånd, som han så den. Hvor han var både en krakil og en sur gammel mand, ikke? Men, når alt kom til alt, så er det lige for, at det er bibelsk, ikke? Fordi det handler om kærlighed og respekt. Og bare være et godt menneske, ikke? Ja, så også det, han måske har jeg i hvert fald lavet mig fortælle, at han siger tingene, som de er. Den har jeg hørt mange gange. Ja, jeg mener ikke, at han sådan pakker dem ind, jo, men. Nej, det er jo det. Det bestemt ikke, vel? Ja, alene det, der står eddermame i en tekst, det er jo fantastisk, altså. Ja, jamen, er helt enkelt det der, ikke? Jo. Tusind tak, mine damer og herrer. Peter Molsen. Ja. Så skal vi jo til det. Ida, ja. Du har valgt en sang til Simon Emil. Det har jeg nemlig. Som jo er Ole sad på en knold og sang. Vil du sige noget om den? Det vil jeg. Hvorfor har du valgt gerne. Den? Nu er det jo kærlighed og respekt, og man skal sige det, som det er. Altså, nej, men det er fordi, at jeg nogle gange, når jeg skal lave en lille parodi på Liberal Alliance, så synes jeg, at deres frihedsbegreb er meget frihed fra. Det er alt det, man kan slippe fra regler og skat og de andre mennesker. Og ikke så meget frihed til, altså hvad er det for en fællesskab, man kan blive en del af, hvad er det for en anerkendelse, hvad er det for et bidrag, man skal, hvad skylder vi hinanden. Altså jeg synes nogle gange, jeg savner friheden til at få fællesskabet med ind den vej. Og så synes jeg, at den her Ole sad på en knold og sang, som jeg i øvrigt faktisk tit synger for mine børn, når de skal sove, så det var en af mine yndlingssange, og det er også fordi, at Simon Emil er en af mine yndlingspolitikere, så må han godt få den her sang. Den har jo også den her unge mand, der drager ud i verden, helt alene, og den eneste, han rigtig har en relation til, det er sin mor. Og så drager han ud i verden for ligesom at skabe noget nyt, stort, og så alle de andre, de er jo bare sådan nogle får, der står og klor inde på land, der slet ikke forstår, hvor stort det er, det som Ole han er ved at skabe. Det er kun Oles mor, der rigtig forstår det. Så det er sådan nogle gange, når jeg synes, Liberal Alliance bliver lige lovlig sådan drengerøvsagtig. Du må gerne kommentere. Nå, men altså, det der med moren er måske ikke helt forkert. Det var derfor, Marianne Hjelved hjalp os lidt i regeringsforhandlingerne. Så hun kunne bare, og det gjorde hun. Det er faktisk nogen, der ikke ved, men vi havde hende. Hun var faktisk en af de få, der vidste, der ville danne en regering mellem de tre partier før, så mange andre vidste. Så mor kan man altid regne med. Og så vil jeg sige, at selvsikkerheden i forhold til, at man har ret, det er faktisk det eneste, vi har beholdt fra, da vi var i De Radikale. Ja, jeg synes simpelthen, vi bare skal synge Ole sad på en knold og sang. Thank you.
Jeg synes, det er et virkelig fint valg, fordi det er jo også lidt en anti-jantelovssang. Ja. Og det synes jeg egentlig er meget smukt og rammende. Det kan være, den skal være en ny fællessang på jeres landsmøde. Det kan man ikke afvise. Især omkvædet vil jo passe godt. Ja. jeg vil tillade mig lige at komme med en lille musikrelateret note. Nu er jeg fra Musikmuseet, at den lille afslutning, Thomas lavede, det var en fin lille tristanus-substitution. Lød dejligt. Tak skal du have. Det var lige det, jeg sad og tænkte på, hvad er det nu der? Det kan vi snakke om bagefter, hvis du er interesseret. Det er en tritonus-substitution. Dejligt lød det i hvert fald. Således lyder det nemlig. Det er en fin opløsning. Der lød ved nogle ledetoner og sådan noget. Nej, det er uden for emnet. Simon Emil, din sang til Ida i Danmark er født. Ja, men Ida og jeg har jo haft fornøjelsen af at kende hinanden i rigtig mange år. Jeg vil faktisk sige, en af de ting, der gør, at du har min allerstørste respekt, det er faktisk, at du har taget danskhedsdebatten op som medlem af Det Radikale Venstre. Du har skrevet den her bog om det, og podcast, som du også selv var inde på. Og det her med, at et emne, som man måske har haft lidt svært ved at røre ved i partiet i mange årtier, at det her, du turde tage op på en måde, hvor det ikke bare bliver til en aggressiv kamp mod Dansk Folkeparti. Og det har jeg, må jeg bare sige, det har jeg kæmpe respekt for, og derfor synes jeg, at du skulle have en sang, der handlede om det land, som vi er fælles om. Wow. Nu har der været en debat omkring nogle af de gamle danske sange. Nu har vi jo selv været inde på den danske sang. Er det her, vil I mene, jeg vil næsten stille spørgsmålet bredt og åbent, er det en sang, der samler det her? Ja. Ja, det synes jeg da, det er. Fordi i Danmark er jeg født. Det er der jo mange, der kan være med forskellige baggrunde. Og det synes jeg, der er en samlende sang. Så kan man selvfølgelig stille spørgsmålet, hvad så med dem, der er flyttet hertil? Det var mit næste spørgsmål. Men altså... der synes jeg, at så må man jo både selv gøre noget for at blive en del af fællesskabet, og vi andre må sørge for, at det kan man også, hvis man i øvrigt har lyst at gøre det på en fornuftig måde. Hvis krænkelseskulturen kommer dertil, at man ikke må synge det her, så har vi tabt. Ja. Så er der ikke mere tilbage. Altså, slut færdig. Ikke? Altså, det var for gag. Men du fik tanken. Nej, overhovedet ikke. Det var bare tanke. Du kan jo tage mit sangvalg fra før med en tekst fra 1400-tallet. Hvis du begynder at lave en kønsanalyse på, hvad for fordele og ulemper, der nævnes for mand og kvinde, så tror jeg, at det i en 2019-kontekst virker selvfølgelig lidt stødende for det kvindelige køn. Men det er der jo ikke nogen, der tænker, når man synger den, som om, at det skulle tages næsten 600 år frem i tiden og sige, så skal det stadig gælde på nutiden i enhver detalje. Det tror jeg, man skal passe på med sangene. Så er det i hvert fald svært at få klassikere. Så er det vigtigt, at man synger de her sange i den rette kontekst eller kontekstbaseret, at man ikke prædikerer dem med et eller andet nutidigt? Ja, altså det er ikke anderledes end, at når du ser en Warner Bros. Tegnefilm, så står der i starten, at man skal huske på, at tingene var meget anderledes, og der er noget, der i dag virker meget fordomsfuldt, når du ser den her tegnefilm, men det virkede ikke så fordomsfuldt på det tidspunkt, fordi det var en anden kontekst. Nu havde vi jo historisk. Nu er det jo den tredje af de her sangdueller her. Den første, der havde vi jo Bertel Haarder, Mogens Jensen, hvor den gode Bertel Haarder havde valgt en sang, som var tekst, var skrevet af Halfdan Rasmussen. Og det var han jo meget glad for, fordi han siger, at det havde jo netop været på dagsordenen, at der var omskrevet nogle af hans tekster. Hvordan, er det noget, man skal lade okay at omskrive tekster, der har nogle ord, som ikke er comme il faut i vore dage? Så jeg kan bedre lide, at man prøver at sætte dem ind i en historisk kontekst. Så kan man lige skrive omkring, at den her tekst, den er faktisk skrevet sådan, og der er det ment sådan. Der er mange af de tekster i dag, der udlægges som om, at det er rendyrket racisme, som i virkeligheden overhovedet ikke er det. Hvis man går ind for eksempel og læser Halfdan Rasmussen, der er også det klassiske eksempel med det der, som blev brugt i og misbrugt af Thomas Vinterberg i Festen med, jeg har set en rigtig næredreng. Nej, ikke, hvad hedder Nærmand. Det? Nærmand. Og hvis man hører hele den tekst, så er det jo en total hippie tekst, der handler om, at vi skal leve sammen, om vi er sorte, gule, røde eller hvide. Der er overhovedet intet racistisk i den tekst i sin tid. Men når du kun tager første vers ud og spiller den i en helt anden kontekst i en film, så tror jeg, hele Danmarks befolkning pludselig, der taler om en racistisk sang, og der er den stakkels familie, som har optrådt med den sang, og som overhovedet ikke havde den intention. Altså, så jeg synes, i virkeligheden skal vi jo udvide den historiske bevidsthed, i stedet for at indskrænge. Hvis jeg må nævne, altså, nu kan jeg komme en lille afsløring i dag, når der er gået så lang tid. Den her, den danske sang, er en ung blond pige historie. Den havde jeg kendt i 2 år, da den brød løs for den måbende offentlighed. Fordi det var faktisk min stakkels mand, der havde valgt at tage den med på arbejde på CBS. Nej. Og spille og synge. Jo, vi dukkede os også en lille smule, da alle ministre havde udtalt sig om den der sag inden klokken midnat. Der sad jeg hjemme sådan her. Men hvor man kan sige,
altså, hvis nu konteksten havde været, at den her kvinde, som jo er pæredansk, og som blev ked af det, og har tamilsk afstamning, det kunne man jo have talt om. Hvorfor blev du ked af det? Og det var egentlig også det, der skete. Men hvis de nu havde stået på hendes dør, banket på den og sagt, den danske skal jeg sang, altså, så havde det jo været et overgreb, ikke? Men det, at man tog en sang med til morgensang, og det var faktisk, fordi jeg havde indført morgensang i den radikale gruppe som en del af mit det her sådan, tag Danmark tilbage-projekt, så havde jeg indført morgensang, og så tænkte han, det vil jeg da også gøre ud på CBS. Og det endte sådan, han kom noget forskrækket hjem. Og det er måske lidt tilbage til det der, du siger, især universitetsfolk lever i en dansk verden, og så lever de i en international universitetsverden, som er blevet meget tiptoeing. Altså de skal være hele tiden, pas på, at de ikke træder på nogen. Og der kunne jeg jo godt tænke mig, at Nationalmuseet og dem, der sidder med kulturarven, går med ind i den kamp og siger, sådan kan vi ikke have det. Vi kan ikke have det sådan, at vi skal trippe rundt på den måde. Og så er jeg også godt god radikal, så alligevel, når jeg synger Elefantens Vuggevise for mine børn om aftenen, så synger jeg altså Kokosnød og ikke Mere Dreng. Altså, det gør jeg bare, ikke? Så kan man må også være lidt pragmatisk med det nogle gange. Men jeg synes, jeg er egentlig ret meget imod det der med at gå. Jeg bliver også super over det der halvdelen. Jeg står åndssvagt. Hot and tot. Jeg er så glad for, at min datter ikke bryder sig om den sang. har du overtaget de politisk korrekte? Nej, det har jeg ikke. Skal vi så ikke meget pragmatisk synge i Danmark, er jeg født? Thank you.
Det er jo en fuldstændig vanvittig smuk sang. Og der har jo i kulturkredset været en del debat om, hvorvidt den ikke skulle erstatte Der er et yndigt land. Men må jeg ikke spørge noget til det? Mm-hmm. Fordi der var en, der forklarede mig, at Der er et yndigt land har fået en helt forkert melodi, for som kom til at lægge betoningen alle de forkerte steder. Der er, at det skulle ikke være, Der er et yndigt land, det står med brede bøge. Altså, det skulle være, Der er et yndigt land, det står med brede bøge. Altså, at melodien i teksten faktisk havde fortjent en anden melodi. Hvad siger musik? Jeg vil sige, nu har jeg ikke lige noget på den. Det kan meget vel være rigtigt, at det er sådan der. Men der er mange eksempler på, det er sådan der. Høj fortrædets grønne top, der er det et rigtig godt eksempel på. Der er også er en anden, faktisk en anden melodi nedskrevet, end den, man som typisk går rundt og synger rundt om juletræet. Jeg har engang kommet til at sætte i med en bryllupssang, hvor, mens jeg var minister. Og der var 100 mennesker, der skulle sidde og synge en fællessang, som bedsteforældrene havde skrevet på højt på træets grønne top. Og så satte jeg i med en kælder sort som kul. Og så sang vi igennem alle 16 vers af mormor og morfar sang. Og det var først, da vi var færdige, der var en, der kiggede på ham. Nå, den kan også synges på en kælder sort som kul. Og det gik op for mig, at jeg havde gennemtvunget. Ja, det ved Thomas jo en hel del om. Og Thomas, hvad er nu det begreb der, når man kan synge forskellige sange på kontrafaktur? Må jeg ikke også komme en lille sjov ind om det? Da jeg i min fjerne fortid blev konfirmeret, der havde jeg hørt, at man skulle skrive en takkesang, så det gjorde jeg også. Og så havde jeg skrevet, hvilken melodi den skulle synges på, og jeg havde skrevet sangen, og folk begyndte at synge, og tænkte, hvorfor synger de den alle sammen på en anden melodi? Fordi sangen på den, jeg havde skrevet, de skulle synge den på, men ikke den, jeg selv troede, jeg havde lavet den på. Men den passede. Passede den? Ja. Nå. Ja. Det gjorde den anden også, men det var virkelig pinligt, da det gik op for mig. Men det lykkedes, det virkede. Det var, og det var juni måned. Det var da bedre at synge på en kælder sort som kun en højt for træets grønne top. Jamen altså, nu har du ikke været de store sværslag eller udfald eller håndgivning her oppe på scenen. Der er jo, det er jo lige præcis så hjerteligt og dejligt, som vi jo gerne vil have, det skal være. Men alligevel så fik jo en opgave, som hed på, eller som gik på, at I skulle prøve at se, om I kunne finde en sang i fællesskab. Ja. Og der valgte I jo så, jeg elsker den brogede verden. Hvad er det, den sang kan? Vi kan jo, Simon Emil, kunne prøve at starte med dig. Men jeg synes igen, at der er en masse... For det første synes jeg, det er en smuk melodi, og så synes jeg, at der er en masse smukke pointer i den. Altså, den handler både om, at man skal kæmpe for nogle ting. Den, igen, at frihed betyder noget, og så videre. Og en af grundene til, det må jeg godt sige, at jeg foreslog den for dig, ikke, Ida? Jo. Det er, fordi det var en af de sange, vi ofte sang, da jeg var medlem af Det Radikale Venstre, og derfor synes jeg måske også, det var på sin plads, da vi har den fortid og nutid til fælles. Og så har jeg jo også det... På trods af, at jeg lige fortalte om min konfirmation, så er jeg hverken religiøs eller socialist. Og jeg er altid misundelig, fordi alle de gode gamle sange, de handler alligevel om Gud. Og alle de sange, der er politiske, der er gode, det er altid de røde sange. Ikke? Så når jeg er ude og skal vælge sange, så vælger jeg altid noget, der enten er socialistisk eller religiøst. Fordi det er sådan, det lyder bedst. Fordi de borgerlige partier blev simpelthen dannet for sent. I forhold til, hvornår er man lavet rigtig smukke. Enten for sent eller for tidligt, kan man sige. Ikke? Der findes ikke rigtig nogen sådan smukke. Sange uden Gud eller socialisme, og det er jo egentlig lidt mærkeligt, når jeg ikke tror på nogen af det ene. jeg synes, den er meget fin, fordi den har, altså, den har livets dobbelthed, at den både har sorgen og glæden, og den har en kærlighed til verden på trods af alle dens fejl. Og nu kan jeg lave en meget lang luthersk læsning af den her sang, men det vil jeg lade være med, for at tvinge ned i et paradigme, eller sorg og glæde har lidt det samme. Men jeg synes, at det som gør vores del af verden, det er, at vi i stedet for sådan at gå efter lykke, som virker som sådan en tilstand af zen, hvor alt skal være godt, min fordom om buddhismen og sådan noget, ikke? Så har vi den der liv, leve med, altså, at vi kan have glæden, og vi kan have sorgen, og vi kan have den midt i en meget sorgfuld tilværelse, og midt i det mest største ulykke kan vi komme til at grine, og det er de begge dele af der, og man virkelig elsker verden med alle dens fejl. Det synes jeg passer godt til Simon Emils og mit forhold. Som jo i virkeligheden elsker hinanden med alle de fejl, og alt det, vi er uenige om. Og jo begge to har bevæget os lidt rundt omkring den tid, vi har kendt hinanden, kan man sige. Jeg havde egentlig en pointe til, men jeg synes, det slutter det så smukt af. Jamen, jeg vil faktisk så alligevel, ja. Så alligevel slutte det der her, fordi sangen er jo, har oprindeligt 11 vers, og vi kender kun de 6 fra højskolesangbogen. Og så her får I så det 7. vers, som er, en vil hid, en anden did, hver priser sin egen vej. Men verden kan sig ikke dreje om hvert lille menneske jeg. Abonnerer I på den præmis? Ja. Både vi er socialliberale. Men både og. For det enkelte menneske drejer, vil jeg påstå, at livet selvfølgelig drejer sig om vedkommende.
Men man er jo også en del af noget større. Altså, det er sådan set ikke så kompliceret. Jeg er virkelig socialliberal på den måde, at jeg tror, at det handler om, at hver enkelt menneske har en værdi, men altid bliver skabt i et fællesskab. Og Løgstrup siger jo det her med, at vi altid bærer noget af den andens liv i vores hænder. Så jeg tror ikke på, at mennesker eksisterer alene, uden alle dem, der er omkring os. Og derfor så går jeg heller ikke ind for aktiv dødshjælp, og jeg går ikke ind for selvmord er også et mord, fordi du tager noget liv for nogle andre mennesker. Jeg ser os flettet utrolig meget sammen, selvom jeg også abonnerer på det liberale syn, at hver menneske har en uendelig værdi og har nogle rettigheder, bare kvæg, at det findes. Men det er jo faktisk ret interessant, at det er så den fælles sang, der kan bringe uenighederne frem som det eneste i løbet af dagen, fordi jeg er uenig med dig i begge de konkrete synspunkter, men også i forskellen på, hvad det vil sige at være socialliberal og liberal. Fordi for mig er der ikke en modsætning i, at verden, at din verden går fra dig selv, og at du er en del af nogle fællesskaber. Det, som er vigtigt for mig som liberal, og også var her i øvrigt, da jeg var i et andet parti, det er jo, at fællesskaber jo ikke kun handler om noget, som man har betalt skat ind til. Fællesskaber handler netop om højskolen, om foreningerne, om politisk parti, om at vi møder frem her. Alt den slags, som er frivilligt, og som jo i virkeligheden er der, hvor man giver noget af sig selv og holder noget af den anden. Og så kunne man jo gå tilbage og sige, at der har været engang en diskussion om velfærdsstat og velfærdssamfund. Og nu er de blevet pladret sammen til en stor pærevælling. Der var også en lydforskydning. Ja. Pærevælling. hvor man siger, at velfærdsstaten, det er jo den der med, at fællesskabet er primært det, vi betaler ind til. Hvor velfærdssamfundet jo i virkeligheden er også. Velfærd er også, at vi har frivillige arbejde, at vi har organisationer, vi har alt det, civilsamfundet kan skabe, kulturlivet. Så der vil vi kan være, at vi skal lave en fælles kamp for velfærdssamfundet. Vi har i hvert fald engang haft et program, der hedder et liberalt velfærdssamfund. Ja. Meget med de ord, så synger vi simpelthen, jeg elsker den brogede verden. Ej. Således noget vi igennem den her sangduel nummer 3. Hvis man skal sige noget om de her sangdueller, så har det været, at det har været mennesker, der har talt fra hjerte til hjerte. I har sunget med. Det er gået op i en musikalsk højere enhed, det hele. Og forhåbentlig er vi også blevet lidt klogere på hinanden. Mine damer og herrer, tusind tak fordi I kom. Tak til Simon Emil Abitsbøl Bille og Ida Augen. Thomas Vigild og Rosa Maj Lillet.
Jeg skal lige sige, at hvis man har lyst til flere sangdueller, så på Kube ude på Frederiksberg på mandag kl. 19.30, så vi kunne opleve Thomas og så mig derude også. Det er Pia Kjærsgaard og Anders Jarholm, der debatterer og synger. Tak.